Og så er vi i gang. Første video. Dato. Og for at fejre, at det er min første video, så holder vi 24 timer stream. Ja. Skal gå hele nat. Der er link, og jeg kan også bare sige det. Det er mini_gaming.dk, ligesom jeg hedder. Så bare gå og søg på det på Twitch, så kan I se os spille lige om lidt. Men nu skal vi først op til video, så ja. Lige om lidt. Det skal nok blive fedt. Hvorfor går jeg ud? Fordi du er grim. Vi spiller den her der, jeg gider sgu ikke gå ud igen. Sådan der. Mathias, du lige der. Right there, right there, right there. Are you fucking kidding me? Hvor er du søgt ud? Min gud. Og du også ud? Nej, vi spiller den Hvorfor her. går jeg ud? Hvor er en computer? Jeg har lige sagt det, fordi du... Jeg har lige sagt, hvorfor du røg ud, fordi du er grim. Det giver sgu da mega god mening. Hende der computer, der fucking 20 hoved på der. Lige her. Mathias, bare følg op med mig. Hvad for noget? Der er en chest lige derhen. Hvorhen? Nå, ja, derhen. En krist. Tag den derhen, den der sandørken derhen. Jamen, der er allerede en, der løber derhen. Hvad? Ja, okay, så tager jeg den der, og så løber jeg bare hen i sandørkenen, okay? Nej, du løber hen til sandørken, jeg tager den der derovre. Okay, der er nemlig 2 hen ved sandørkenen. Og det skal pisse. Ej, det er sådan et dårligt tidspunkt på, at jeg skal pisse. Hey, der er en mere hen ved sandørkenen. Fuck, der er mange herhen. Tag den der bagved, og så tag de 2 der her. Ej, det er rent lort, det her. Ej, fuck, der vil løbe, de kommer. Jamen, jeg har et svær. Der er ikke. Jeg har taget 2 kist. Okay, jeg beskytter dig, mens du tager den der kist. Jeg har en fiskenød. Okay, godt. Ham her, vi tager ham her. Ja, han har en øks. Boost mig. Det er faktisk det. Boost mig. Din boost. Ej, jeg blev cobwebet. Kom nu. Kom væk fra mig. Jeg døde. Wow, jeg er ikke død lige til at tage boost. Og så er vi tilbage igen med videoen. Eller med gamet. Jeg har taget et nyt game. Og nu er ham... Hold nu kæft, jeg taler lige. Og nu er ham der hardcore Hans eller sådan noget. Hardcore Hansen! Og Maltman 04, og hvad hedder jeg selv? Rådspasser, eller hvad? Ja, du hedder mini_pølse. Okay, det hedder jeg. Så lad os bare gå i gang. Sprogspasser. Nej, du hedder mini_dl. 10 sekunder tilbage. Er du sprogspasser? Fuck, mand. Jeg løber stærkt. Hvis han får kisten først. Det gør jeg. Ej, jeg fik en cookie. Kom, hvor er I? Jeg har fået ting. Jeg løber efter Mathias. Surprise, jeg har fået ting. Jeg dør. Du skal følge med den. Det kom bagfra. For helvede, det gør Efter jeg. mig, gutter. Vi løber. Fucking bøsser. Hvorfor løber du til siden? Jeg kommer til at gå til hop. Jeg kommer til at gå til hop. Det er jo mistake, jeg kommer til at trække på hoppen. For helvede! Jeg dør! Nej, jeg døde! Jeg er fuldstændig ligeglad med dig. Fuck. Jeg skal bare selv overleve. Det er min video, så jeg skal overleve. Nej! Fuck dig! Døde du også? Og så er vi tilbage. Jeg gad ikke at spille andet, fordi jeg er Og en pussy! Hold kæft, det er min video, så jeg taler. Fordi jeg var så dårlig, og så nu spiller vi det her. Pussy! Hvad fanden er det her for noget? Vi skal spille Skywars, din idiot. Det her, Jeg kan ikke få det forkerte! okay, vi spiller Eske alligevel igen, så... hvordan det går. Hvad fanden? Hvad skal vi her? Nå, vi spiller ind til midten. Lad os bare se, hvordan det går. Okay, hvor er I hen, gutter? Det ved jeg ikke. Jeg løber efter hinanden. Jeg flækker bare nogen. Jeg står lige inde ved midten nu. Jeg tager bare en. Fuck, jeg er vild ting. Jeg har et svært øks. Så hjælp mig, jeg dør. Jeg har også en øks. Hjælp mig, jeg dør. Eller jeg havde en øks. Hjælp, jeg er her. We take them out. Jeg flækker ham. Vi tager ham her. Kom og hjælp mig, Jeg har ikke nogen ting. Jeg har en stik. Han kan bare komme, kan han? Kan han nemlig ikke, fordi vi dør. Kom nu, tør. Jeg har kun en stik og flasher med. Au! Det er min stik. Et boost, mand. Vi er ligeglade med ham der.
Fik lige en bue til. Hvad fanden er du her, Tobias? Jeg har tæt. Jeg døde. Eller Ej, du gjorde sgu da. jeg er ved at dø, jeg er ved at dø. I tager Jeg skulle da også. Jeg har kun stik og slå mig. Jeg dør. Jeg har 3 hjerter. Wow, drenge. Shit. I got him. Wow, drenge. I got him. Hvor er du, Mathias? Jeg Her, døde. her. Jeg har en masse Det gear. værste er, jeg aner ikke, hvad jeg døde af. Okay, vi deler. Vi tager lige. Tag det, jeg smider til dig. Okay, jeg ser lige på de andre. Tag det, jeg smider til dig. Ja, så færdig, ja. Tag det, jeg smider til dig, Tobias. Det gør I sgu da også, mand. Tag nu det, jeg smider til dig! Jeg tror, det gider halvt crap. Ej, det vil jeg faktisk gerne have. Jeg vil gerne have en crap. Jeg kan godt prøve. MGP. Der er en lorte ting. Og ja, du skal Jeg ikke får se prøve. hovedet lort til. Lad nu bare prøve dig. Og kom. Ja, en pitchbræt, den er sgu da god. Tobias, hvorfor dropper du mad? Din Tobias. tosk. Lad være at droppe mad. Og hvorfor vil du ikke have en fishing rod? Magter den ikke. Jeg har Han kan ikke finde ud af Jeg har 2. Kan du ikke finde ud af at bruge en fishing rod? Er det det? Jeg har en. Du kan ikke Jeg har 2. Du kan ikke. Okay, Tobias. Vi er Der færdige. er en, der løber lige fremme. Sig ham. Siger jeg lærer. Got you, bro. Lad os mamma. I skal ikke se ham, han må ikke se jer. Lad mig. Jeg har stensværd. Legalicious. Tobias, hvad Han hoppede ned. Gutter, jeg tror bare, I kommer ind og ser min stream, og så ser vi, hvordan det går derfra. Hej hej.